Bjerre, kristendemokrat ja. Og pirat. Ja. Hvad hedder det? Først og fremmest, det der pirat, hvad betyder det? Jeg kalder mig pirat, fordi jeg startede min politiske karriere som i det, der hedder Piratpartiet. Og Piratpartiet udsprang fra Sverige, da vi fik det her Pirate Bay, og det her fildeling gik helt amok. Og man begyndte at kunne dele film og alt muligt, uden at betale rettighedshaver og penge. Og i kølvandet på det, så opstod der også noget med, at man skulle egentlig have lov at dele, når man kunne, og alle de her nye ting, som internettet bragte os. Og det var jeg meget interesseret i, fordi jeg var ung på det tidspunkt, og jeg var meget tidlig på nettet. Og jeg oplevede, hvad internettet ville kunne gøre for mennesker i den tidlige start. Og det var voldsomt for mig at opleve, at her lå potentialet for ja, hele verdens forbrødring, hele verdens samarbejdsplatform, hele verdens vidensdelingsplatform. For første gang i verdenshistorien var vi mennesker faktisk i stand til at nå et mål, hvor vi kunne samarbejde som et helt folk globalt. Ja. For mig var det så mind-blowing. Og jeg var også meget god til computer, og jeg var også god til at hacke dengang. Hacking er automatiseret i dag, og noget man køber for penge. Der findes nærmest nok ikke hacker efterhånden. Der findes nogle få, der laver noget arbejde, men når der er en hacker, der har lavet et system, så bliver det lagt ud på det sorte net, og så kan du købe det for penge i dag. Men dengang, der var jeg også lidt med i det, der hedder Anonymous, og Anonymous er blandt andet kendt for at lukke PayPal, altså store pengeinstitutioner. Ja. De drillede Scientology, de begyndte at lægge filer for FBI, og lige pludselig så sad nogle af os unge mennesker dengang med nogle fuldstændig voldsomme kræfter i vores hænder. Mm. Og det var ikke alt, der gik godt med det, men det var en speciel tid. Og det var derfor, jeg gik ind i Piratpartiet. Når du siger, den tid, er det så det 15 år tilbage? Eller sådan, jeg tror, jeg blev politisk aktiv for cirka 9 år siden. Ja. Og jeg tror, jeg var aktiv på nettet, sådan aktivistisk, for en 13 års tid siden, 14 års tid siden. Det er lidt en flydende overgang, hvordan det kom ind i det. Men det der så er, det er altså, der var du så en tur rundt fra Piratpartiet over i Alternativet. Ja, fordi så altså, da jeg gik ind i Piratpartiet, der havde jeg det sådan med politik. Det var simpelthen. Jeg tror, jeg har det lidt, som mange har det i dag. De kan ikke finde ud af, hvem de skal stemme på længere. Der er ikke nogen, som de har tillid nok til, eller som ikke har så mange ting på deres historik, som gør, at man simpelthen er svært ved at stå ved dem. Mm. Sådan havde jeg det for 9 år siden. Og jeg elsker Danmark, og jeg elsker de mennesker, jeg er omkring, og jeg elsker næsten. Og jeg valgte at sige til mig selv, i stedet for at stå af, så vil jeg hellere stå på. Så grunden til, at jeg gik ind i politik, var ikke fordi, at jeg egentlig troede på, at politik kunne en masse, men jeg kunne ikke vende demokratiet ryggen. Jeg kunne ikke begynde at være den, der arbejdede imod demokratiet. Og så siger du, at du holder af næsten. Ja. Det er noget som den nye parti. Det er nemlig det. Der har jeg allerede lagt et lille. Ja, fordi så skete der også det, for at gøre en lang historie kort, at så gik jeg ind i Piratpartiet, og der oplevede jeg jo præcis, hvad der sker på internettet, når man skal finde ud af det sammen. Mm. Når vi får afstanden til hinanden, så sker der nogle gange det der med, at vi ikke kan høre hinanden. Altså, det er jo så paradoksalt, at nettet på en eller anden måde laver afstanden til os alle sammen til nul, fordi alle kan kontakte hinanden. Altså, det kunne i hvert fald i starten. Ja. Men samtidig så er der også sket et eller andet, der skaber en utrolig afstand, fordi vi måske ikke mødes i virkeligheden. Så den rummer ligesom den største dystopi og det største håb for menneskeheden på en eller anden måde. Og det tror jeg kunne se allerede dengang, eller måske lidt tydeligere end andre. Mm. Så det, der skete i Piratpartiet, var en masse virkelig intelligente mennesker, som virkelig kunne deres kram til fingerspidserne, og det var ligegyldigt, om det var politisk eller lobbyistisk eller digitalt ud i programmering, så var der virkelig en samling af folk, som altså, de kunne noget, og de ville noget. Og jeg valgte så at blive formand for Piratpartiet, for jeg tænkte, dem skal jeg da lige samle.
Og det endte med, at jeg skulle prøve at få nærmest nynazister til at samarbejde med holister og kristne mennesker, også for den sags skyld. Og højre liberalister og gammelkommunister. Det var et smeltedige af virkelig ikke forskellige artede folk. Ja. Fordi bare det, at de kunne programmere og var interesseret i det der, gjorde dem jo ikke politisk enige. Overhovedet ikke. Og det fandt jeg meget hurtigt ud af. For jeg tænkte, det bliver skide godt. Vi samles lige i en rundkreds her, og så finder vi lige ud af det. Og det gjorde vi ikke. Jeg er stolt af flere ting fra Piratpartiets tid. Altså blandt andet var vi med til, at vi kunne begynde at indsamle digitale vælgererklæringer. Det var os, der på en eller anden måde hævede det op til noget, der skulle blive vedtaget i Folketinget, og fik det lobbyet ind til de rigtige. Ja. Den måde, vi så gør det på i dag, synes jeg er helt forkert. Mm. Men hvis vores systemer var sikre nok, og gav os nok privatliv, så er det jo genialt, hvis vi kunne bruge det. Den måde, det er lavet på i dag, er ikke okay. Man kan sige igen, det var jo et slags protestparti også, ikke? Og den dagsorden, I havde, den har alle partier jo måtte forholde sig til efterfølgende. Ja, det kommer op videre. I virkeligheden også efter dit spring til Alternativet, at det også kom som en slags protestparti, og det grønne dagsorden, den kæmper de jo både på højrefløjen og venstrefløjen nu om at have med sig. Og så skete meget hurtigt det. Jeg tror, jeg var i en sjov krølle, det var, at da jeg stillede op til kommunalvalg, som jeg tror, jeg er den eneste pirat, der nogensinde... Jeg er den eneste, der stillede op som pirat i Danmarks historie nogensinde. Men da jeg stillede op for dem, der fik jeg faktisk flere stemmer end kristendemokraterne i København. Hvis man tager den lange historie. Men jo, det var et procesparti. Det er der, du er nu. Det er på vej henad. Jeg roder lidt i historien. Nej, helt godt i her tid. Men så skete der det. Så skete der jo det, at jeg fandt jo lige pludselig ud af, at det var ikke nok, at vi var en masse mennesker, der ligesom vidste det rigtige. Vi skulle også ligesom finde ud af at kommunikere det og forklare det. Så Piratpartiet, det var en stor kampplads for holdninger. Og man kan sige, jeg sad jo også med i 4chan, som det hed dengang. Nu hedder det også 8chan og de her andre ting. Og det er jo der, hvor man siger, at alle de her incel-grupper sidder. Ja, det er det. I princippet så sad jeg jo med i mange af de her incel-grupper, før det rigtig blev til det. Jeg var jo også en sur borger, der gerne ville se en forandring. Men incel, det er jo dem der lige frem, der havde kvinder. Ja, involuntary celibacy. Yes. Det er det, står. Og man kan sige, der var jo rigtig mange af de her mennesker, som forstod data meget bedre end det virkelige liv. Mm. Og havde en frygt eller en angst eller en de var ikke i stand til at spille ind i det. Så mange af de her drenge, som er blevet til mænd i dag, er jo nogle af dem, som jeg også sad med dengang. Og jeg oplevede jo også, hvor hårdt folk gik til hinanden dengang. Det var slet ikke noget, det resten af Danmark havde bemærket, men jeg sad med dengang og har også set, hvordan de miljøer er blevet ekstremiseret. Og havde jeg ikke haft en bedre opvækst, eller nogle mennesker, der virkelig tog sig af mig, da jeg var barn, så kunne jeg sagtens have kommet til at løbe den bane ud, tror jeg. Ja. Jeg ser jo de her incel-fyre, og nogle enkelte kvinder også, som ret skrøbelige individer, der ikke passer ind i verden, og på en eller anden måde bliver nødt til at finde en fjende, de kan skyde på. Og det er sådan en modsat køn, hvis man overhovedet kan regne med sådan noget. Ja, det bliver det meget, ikke? Men, og så hvis Trump han lige spænder dem for en vogn, så bliver det også lige pludselig en del af demokratiet, de angriber, ikke? Altså, de er jo, ja. Folk, der er styret af frygt og angst, de er jo styrbare. Du kan manipulere med dem, fordi du skal jo egentlig bare sige, hvad de er bange for, så er de klar til sekundet efter at gøre det, der er løsningen. Må jeg høre, det der med, at du var inde i computer og sådan noget, hvad er, altså jeg tænker mig, når jeg snakker med politikere, Hvad interesserer dig egentlig? Hvad ved du noget om? Du ved, jeg ved en masse om tennis. Ja, det ved jeg ikke så meget om. Jeg har prøvet at spille det. Eller jeg kan godt lide at spille det. Ja. Fordi jeg var med i... Jeg var ordblind og fik en computer meget, meget tidligt. Hvornår følte jeg? Jeg er fra 79. Ja. Og jeg fik en computer, jeg tror det var i 4. klasse som den eneste på min skole. Og jeg kom også på nettet
nærmest før end vores datarum på skolen kom på nettet. Så på en eller anden måde, så var jeg sådan en... Jeg havde ikke rigtig nogen andre at snakke med om det her rum, jeg gik ind i dengang. Og på den måde, så har jeg oplevet internettet før magt og grådighed og kapitalisme og alt det her udbytning kom væltende ind over. Ja. Dengang var det en delingsplatform, og alle kunne få lov at se alt, alle kunne få lov at tale alle steder, og det var en fantastisk oplevelse. Mm. Så det er det, der interesserer dig? Man kan sige, ud fra de, at jeg har oplevet det her på egen krop, altså jeg havde, det tror jeg faktisk, jeg blev faktisk lært at læse. Der var en, der lærte mig at læse, som jeg ved boede i Californien. Det kunne jeg se på IP-adressen. Men jeg mistede kontakten til personen og aldrig mødt personen. Men jeg er faktisk blevet lært at læse af en person, jeg aldrig har mødt. Mm. For mig var det fantastisk. Ja, det er klart. Så alt det her fantastiske noget, som jeg oplevede i starten af internettet, det gjorde, at jeg undersøgte, da der begyndte at komme grus i maskinen. Da der begyndte at komme logningsbekendtgørelser, der begyndte at komme, hvem må sige hvad hvor, og hvem kan censurere hvad hvor, og så kunne jeg lige pludselig mærke, hov, nu er det her ikke en delingsplatform længere, hvor vi alle sammen kan få det bedste ud af det sammen. Nu er det her et sted, hvor dem, der ejer rummet, bestemmer, hvad der foregår i det, og manipulerer, hvad der foregår i det, ved at filtrere det og ved at censurere det. Hvem ejer data? Jamen, det gør dem, der ejer platformen. Ja. Og det, som jeg satte mig meget, meget tidligt for, det var at sige, hvad kan vi gøre ved det her? For jeg har oplevet den verden, hvor vi kunne dele, og alt data var frit til alle. Det kan også have nogle komplikationer. Og så oplevede jeg den, hvor at der er noget tungt ejerskab over dine og mine data. Mm. I dag taler vi det her med at firmaerne ejer vores digitale avatar. Og alt efter hvor specificeret den her avatar er, jo mere kan de manipulere dine købemønstre og også hvad du stemmer på. Og vi snakker metaverse kommen lige om lidt, ikke? Så jo. Der bliver kun mere af sådan noget. Altså man kan sige, jeg tror vi er ved at nå et sted, hvor herre fra Danmark er ved at vågne. Altså for 7 år siden, der oplevede jeg jo, at de fleste tænkte, at jeg skulle på den lukkede eller sådan noget. Fordi alt hvad jeg gik og sagde, virkede jo fuldstændig ude i skoven. Jeg har faktisk ikke fundet noget, jeg har sagt, som er forkert. Mm. Men resten af verden er begyndt at have været så meget inde i Facebook, have været så meget i Instagram, have været så meget under en logningsbekendtgørelse, at de oplever, at de digitale miljøer, de presser dem. Altså, vi har selvmordsraten er stigende, depressionen er stigende, alt i den her verden er bestemt ikke godt, og det går bestemt ikke den rigtige vej for os mennesker. Specielt ikke dem, der er på nettet. Synes du? Nej. Fordi altså, det er der jo nogen, der vil sige, at det er dødt at tage sortsynsbrillerne på. Ikke? Ja. Der er jo mange, der også siger, at hvis du kigger på altså folks velfærd, ja, folk, du ved, flere, der kan læse i hele verden end nogensinde. Ja. Altså på den store klinge, der går det jo bedre end nogensinde. Og folk bliver ældre. Jeg så lige forleden dag, vi er blevet 4 cm højere på de sidste 20 år eller sådan noget. Danskere bare. Er det rigtigt? Ja. Det er sgu meget godt. Så der er jo, altså, der er jo ingen tvivl om, at jeg kan jo godt finde en masse positive ting, som er sket de sidste 10 år. Har du badet derude? Ja, er det noget med de ved at grave en tunnel, som man ikke kan de næste 8 år eller sådan noget? Jamen, bare det netop, at vi diskuterer de her ting, ja, gør jo, at der bliver, altså før i tiden, der blev den bare gravet. Ja. Og der blev slet ikke, man tog slet ikke hensyn til sådan nogen som os, eller sådan nogen hippie. Jeg kommer an på, hvor lang tid du går tilbage. Jo. For jeg vil sige, christianitterne, de sad da ikke bare snakket sig til til et sted, ved. Nej, men måske er den måde, at, hvad man siger, det er blevet mere normalt, ikke? Ligesom du også siger, at det du dengang var ene om, det er lige pludselig blevet herrefru Danmark. De ved godt, hvor farlig Facebook er, og hvordan det er, hvis de har været inde på nogle forkerte sider, så lige pludselig så bliver deres computer og deres telefoner overtaget af, ja, som du siger, ikke engang hacker, nødvendigvis. Automatiserede programmer. Nogen, der har købt sig ind, ikke? Jo, altså det er jo også, det er svært at tage hele verden og sige, om det går godt eller dårligt. Det er meget, meget sådan generalistisk ting, men jeg har lige læst rapporter om, at slaveriet er fordoblet i løbet af de sidste 5 år. Altså folk, der lever under slavelignende vilkår. Jeg er enig i, at der er færre mennesker, som ikke går sultne i seng.
Men vi har også et problem med de superrige. Altså, kapitalismen er meget, meget mere centreret og meget, meget få mennesker i dag, end den var for 10 år siden. Mm. Og hvis det er kapitalisme, eller hvis det er penge, eller hvis det er udbytningen, der driver vores samfund, så er vores samfund i høj grad drevet af meget, meget færre aktører i dag, end det var for 10 år siden. Mm. Jeg hørte bare her forleden af Elon Musk der. Han snakker om, at vinduet for den der Mars-ekspedition, som han drømmer om, den er så uendelig kort tid åben, at en person kan akkumulere så mange penge, så han selv kan bestemme, at jeg vil bruge mine penge på at komme derop. Det er sikkert noget, der slutter snart. Så det er nu, han skal gøre det. Ja. Og det er den viden, og det han vil kunne bibringe menneskeheden ved at få den ekspedition til at lykkes, mener han jo er mere værd end penge, og måske i virkeligheden kan tjene til menneskehedens overlevelse på den lange bane. Altså, jeg synes jo, at Elon Musk kan sige en fantastisk masse gode ting om. Noget, jeg vil gerne fokusere på, som er super vigtigt, han laver, det er, at man kan sige en masse om det her Starlink og alle de her satellitter, der måske blokerer for stjernerne, men hans systemer er bygget i open source. Og det betyder, at det er nogle strukturer, vi kan se, hvordan agerer. Og for mig er det key for, at vi kommer tilbage til et sted, hvor der ikke er folk, der kan styre hinanden. Det er, at vi kan se, hvad koderne gør ved os. Fordi det er kun det, vi kan se, vi kan forandre. Så jeg vil give Elon Musk rigtig mange point for at holde fast i det open source, i det han laver. Han arbejder også delvis med det i Tesla-modellerne. Der er nogle ting, hvor han er nødt til at lukke det af, for der er så meget konkurrence på det. Lige med Starlink er konkurrencen sådan lidt anderledes fordelt. Han er det ene. Det er lidt svært at spille med i det, ikke? Men jeg synes jo, at Elon Musk er dybt fatalistisk. Jeg synes jo, Elon Musk siger, menneskerne her, vi kan ikke finde ud af at tage sig planeten. Det er ikke nok med én planet. Det kan vi ikke finde ud af. Det synes jeg, altså, hvad hvis han brugte alle de her penge på rent faktisk at vende sig om og løfte befolkningen? Det gør han jo i nogen grad, i hvert fald det der meningen med Starlink, ikke? Det er jo også, at folk ude på savannen kan, lige nu er det bare for dyrt for dem at være med. Så for mig er han jo en blandet karakter. Men det er jo også det, at hvis du får de fattige, endnu flere fattige op til at forbruge og så videre, så eskalerer og accelererer, hvad hedder det, klodens endelige vel også, ikke? Det er jo det. Og så længe pengene bliver brugt på, at vi ikke kan klare det, og vi skal finde på noget nyt, så er det jo nok det, der sker. Ja. Og derfor så er jeg jo kraftigt imod ideen om, at vi mennesker ikke kan finde ud af det sammen. Og jeg synes, det er forkert, når man står af, at vi skal lykkes sammen. Og det synes jeg i høj grad, man kan sige, at han i hvert fald delvist har gjort. Men det er fordi, han kan jo ikke vente på, at hele USA beslutter sig for imod, om han må tage til Mars. Nu har han penge til det, så nu gør han det. Ja. Og det, så må vi andre, vi er jo friske. Vi små fiske. Jo, og man kan jo sige, i den verden, vi har, der har han jo fuldstændig lov og ret til det, han gør. Ja, det er det. Og han er jo også med til at lave noget, altså jeg kan jo ikke kun snakke dårligt om nogle af de innovationer, han laver. Specielt det her open source i Starlink er meget, for mig en meget unik ting. Men selve ideen om at bruge en masse penge på at bygge rumskibe og på at lave, hvad man siger, økonomiske systemer, det er for mig fatalistisk og en underbygning af udbytningen. Og udbytningen er for mig det, vi skal på den anden side af. Fordi så længe vi har et mantra, eller så længe vi har en norm, der hedder, at udbytning på hinanden er til alles bedste, så er det altså nogen, som det ikke er godt for. Ja. Men hvor langt vil du så gå med det, fordi nu er du kristendemokrat? Ja, og vi skal måske lige tilbage til... Det er fint det her, men det er mere noget med, hvad er holdningen til til ulighed? Fordi jeg tænker, at kristendemokraterne stadig er et parti på højrefløjen, eller ikke? Jeg vil sige det sådan, at vi bekender os stadigvæk til at være et højre, altså et midterparti, som vinkler til højrefløjen. Ja, og det er Pave eller Ellemann, frem for Frederiksen, hvis det er. Ja. Jeg vil jo så sige, at jeg blev simpelthen nødt til at forlade venstrefløjen, for jeg synes,
socialismen eller understøtningen af den svage borger er fuldstændig forsvundet derovre. Jeg har det som om, at venstrefløjen er ikke næstekærlig længere. Jeg har det som om, at venstrefløjen er ikke menneske eller folkets sted længere. Det synes jeg dengang. Mm. Men det, jeg oplever for tiden, det er, at i stedet for at stå fast på til en idealisme om socialisme eller et eller andet, så har der været et medløb for at holde fast i magten, hvor at for mig ser jeg jo, at Socialdemokratiet ligger til højre for kristendemokraterne i mange beslutninger. Okay. Jeg mener jo, hele det her højre-venstre ting er jo faldet fra hinanden i min verden. Jeg har haft et år, hvor jeg gik helt ud af politik, for jeg kunne simpelthen ikke se mig. Jeg kunne ikke se, at jeg kunne stå nogen steder overhovedet og være tro mod det, jeg mente. Og så faldt jeg over kristendemokraterne, som var et lille parti. Ja. Og fra dengang, jeg sad i grupper og programmerede og lavede aktivisme, der synes jeg på en eller anden måde lærte, at en lille gruppe er i stand til at opnå rigtig meget, hvis den er godt sammentømret. Mm. Og hvis den arbejder for de rigtige værdier. Det prøvede jeg lidt i Alternativet. Der synes jeg, værdierne var i orden. Og jeg synes, vi opnåede nogle positive ting. Jeg er enormt stolt af at have været sådan bagmanden for det, der hedder borgerdrevne forslag. For mig er det faktisk noget af det mest nyskabende, vi har i vores demokratiske struktur. Det er de 50.000 indsamlede... Ja. Stemmer, så skal vi tale om det i Folketinget. Ja. Jeg havde bare lavet en model, hvor jeg havde beskrevet, hvordan platformen skulle sættes op i forhold til sikkerhed for privatliv og sikkerhed for dine data. Og jeg havde sat nogle processer op, som gjorde, at vi kunne samskabe. Og det endte med at blive, er jo bare en underskriftsindsamlingsside. Mm. Og du kan ikke kultivere eller lave forslagene bedre, når de først er sat ind, så skal du lave det nyt. Okay, så du vil gerne have, at man kunne revidere? Jeg vil gerne have, at det var et sted, hvor vi udviklede politik, ligesom da jeg sad i gamle dage i det åbne internet og delte viden. Mm. Og jeg har jo en... Så det er et open source igen? Det er open source igen. Så kommer der noget med privacy by design og noget med, hvordan vi sikrer. Fordi det... Og der er også nogen, hvis der kommer en fuldstændig destruktiv energi og med planer om at ødelægge det, så skal det jo også opdages. Ja, men altså grundlæggende, så er den her platform, og jeg kan jo vise den, og den var også med i dengang lovforslaget skulle besluttes, der blev den taget med ind, men det blev ikke taget med. Men for mig handler det incitamentstruktur. For mig er det ikke underligt, at to gladiatorkæmpere kæmper til døden. Der står en masse mennesker og hæpper på dem, og de får at vide, slås de ikke, bliver de slået ihjel. Og hvis de vinder 10 kampe, 100 kampe, får de deres frihed. De har kun et incitament, når de står inde i Colosseum. Det er hurtigst muligt og flottest muligt at skære halsen over på den, der står ved siden af dem. Mm. For mig er det, vi gør med ord i dag i vores sociale medier. Og minoriteterne og de svage er dem, der lider først. Det er dem, der først dør i vores digitale Colosseum. Mm. Og det er dem, der... Og det brænder mærke om for livet, fordi dataen kan de finde i morgen også. Hvorfor dør de? Altså, de bliver jo... De bliver jo... ja, altså, nogen begynder at få hadebreve. Altså, kvinder tør jo generelt ikke være med i politik længere, fordi der er den tone, der er. Hvad med Støjberg? Jamen, jeg ved ikke næsten, om man kan definere hende som... Jeg synes ikke, der er meget kvinde i Støjberg, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, jeg har været ude og kalde hende en terrorist. Og det har jeg, fordi jeg mener, hun terroriserer vores demokrati, og jeg mener, hun terroriserer nogle af de vigtigste elementer, der er i vores... Hun skaber splid og afstand, og hun skærer Danmark over på midten. Jeg mener, hun ødelægger Danmark, og jeg mener, hun gør det for egen vindings skyld. Så jeg vil ikke gå så højt op og sige, at hun er satan selv. Altså, hvad så med Mette Frederiksen? Hun er vel kvinde. Altså, jeg tror, jeg plejer at sige sådan her. Hvis ligestilling handler om, at kvinder skal være mere ligesom mænd, så er jeg kraftigt imod ligestilling. Mm. Hvis det handler om, at vi skal beholde status quo, og så skal kvinderne være med på den bane, så er det ikke den ligestilling, jeg ønsker. Jeg ønsker ligestilling, hvor der er mere hjerterum, mere nærhed, mere omsorg, mere snak om, hvad vi skal sammen. Og for mig at se, at det er meget af det, vi kalder de klassiske feminine energier. Jeg oplever mig også selv som ret feminin. Men opfinder du, eller ser du også dig selv som kristen? Fordi at det der, jeg tænker, så er det jo et feministisk parti, du skal ind i, frem for at kristendemokraterne, der bygger på en relativt ny religion,
med en bog, der er blevet den grad brugt til at manipulere folk, og stadigvæk bliver brugt til eksempelvis abort, og sådan, ja. Altså, den bliver brugt i vidt omfang til nogle ting, som jeg ikke tror, du støtter. Det er rigtigt. Altså for det første er det vigtigt at sige, at vi ved jo godt, at Venstre ligger til højre. Altså, partiet Venstre ligger jo til højre. Men da det blev lavet, lå det til venstre. Kristendemokraterne er også et gammelt parti. Og da de startede, der havde de et mantra, der hed abort er mor. Altså, det gik ligesom rundt og sagde på gaden. Og det mener jeg jo bestemt ikke, det er. Men i dag er KD's abortpolitik, at vi støtter den abortpolitik, der er. Og vi har ikke lyst til at fjerne kvindens ret til abort. Det vi til gengæld har lyst til, det er, at vi har lyst til at give en større hjælp og en større støtte til kvinder og familier, der står i den svære beslutning, om de skal have en abort eller ej. Så vi ønsker bedre støtte, ikke styring. Vi ønsker frihed til individet, vi ønsker frihed til familien, og vi mener, at den abortlovgivning, der er i dag, er god, men den kan laves bedre understøttende til, at man kan tage det frie valg. I Tyskland har de næsten halveret antallet af aborter ved at give en bedre hjælp til dem, der skal overveje at få en abort. Og det er positivt, synes jeg. Fordi det, altså, ja. Grunden til det er vel, at man, hvis du opdrager et barn, og du ikke har hverken lyst eller nødvendigvis midler til at gøre det, at det så kan være mere forsvarligt ikke at rode sig ud i. Ja, altså der var to ting. Lyst, det er vigtigt. Hvis du ikke har lyst, så skal du ikke gøre det. Men jeg kender ikke nogen kvinde, som har gået igennem en abort, eller har valgt at få en abort, som ikke har mærket af det på den ene eller den anden måde. Måske er det for os mænd meget, meget svært også at sætte os ind i, hvad vil det egentlig sige, og han, altså, selvom jeg anerkender fuldstændig retten, og at du kan være i en situation, hvor det er helt umuligt at tage sig af et barn, eller du ikke vil, eller kan. Eller har fået det med en forkert. Eller fået det med en forkert. Og det vil ødelægge din chance for at få prinsen på den hvide hest, som du egentlig, ham du drømmer om, fordi ja. Du havde. Jamen, jeg vil slet ikke anfægte, at det skal man have lov at vælge selv. Altså, og i min verden, der har jeg det sådan set også, at helt personligt vil jeg gerne have, at man kunne vælge en abort længere frem, end man kan i dag. Mm. Altså uden at skulle ansøge om det. Det er jo, når man går ned i, jeg vil sige, praktikaliteterne her, ja, ja. Så er det jo også sådan noget med, at det var, jeg tror det er omkring, vi er altså ved at gå ned for meget praktikaliteter, men det bliver noget med regler og sådan noget. Ja, ja, ja. Men og du mener, at den kunne godt rykkes længere frem? Ja. Og jeg vil også sige, at der er grunden til at rykke den længere tilbage. Og det kan fx være, at i dag, der ved man meget, meget tidligere, når man er gravid. Det vil sige, at man kan meget, meget tidligere tage stilling til det. Mm. Og jeg tror også, jo før man tager en abort, jo mindre fortrydelse kan der måske ligge i det. Jeg tænker, fortrydelsespiller har måske ikke de samme effekter som en abort i 30. uge eller et eller andet. Ikke? Altså, og jeg skal ikke gøre mig til herre over det, for det er kvinderne, der har livmoderen. Må man godt sige det? Herre, til herre over det. Ja, jeg gør meget ud af nemlig at sige, at kristendemokraterne er ikke funderet i kristendom. Vi er ikke, og det lyder jo mærkeligt, når vi kalder os kristendemokraterne. Mm. Jeg plejer at kalde os kryptopiraterne, eller kryptodemokraterne, fordi det er mere min vinkel i det. For mig er det, eller det er ikke mig, der siger det, det er KD selv, der siger det, altså kristendemokraterne siger, vi er ikke et religiøst parti, men vi har vores udspring fra de kristne værdier. Og jeg kan sådan set godt lide mange af de kristne værdier. Jeg synes, det er spændende at snakke om, hvad er det, vi gør ved næsten? Sender vi dem til Rwanda? Siger vi, de skal låse sig ind i en lejlighed uden penge, eller være på arbejde og tage et lån? Siger vi, de skal fryses eller stifte gæld? Hvad er det, vi siger til næsten? Det interesserer mig. Jeg synes, at næstekærlighed er måske det, vi mangler mest i verden i dag. Og det synes jeg godt, jeg kan sige, uden at gå i kirke. Og jeg synes godt, jeg kan sige det, uden at bede til Gud. Okay. Og det er der altså rigtig mange i KD. Der er rigtig mange i KD. Altså i kristendemokraterne, som, ja. Som er den nye bølge, der kommer ind i kristendemokraterne, er meget folk. Jeg er jo ikke den eneste fra Alternativet, eller fra Piratpartiet, der er kommet ind i kristendemokraterne nu. Lige nu oplever vi, at det vælter ind for både højre og venstre. Vi har muslimer. Vi har to muslimer, der har meldt sig ind, som sidder i kommunalbestyrelser i Danmark.
Vi har ateister. Vi har Martinus-kristne, som på en eller anden måde er imod den klassiske kristendom. Men vi hæder at tale om værdier, og vi tør at tale om værdier. Og for mig er det det, vi mangler i politik generelt. Men jeg synes bare, at nu siger du så, at det er, at fundamentet, det er... De kristne livsværdier. De kristne livsværdier. Ja. Og man kan vel sige... Og der snakker vi jo Kristus. Nej, det gør vi ikke. Ja, altså det er kristne Kristus. Ordet udspringer jo af hans navn. Ja, men igen lidt ligesom med venstre, ikke af venstre. Altså, jeg tror, man skal passe på med at sige, at ord definerer indhold. For gør vi det, så skipper vi indhold. Altså, det er lidt ligesom om, at hvis... Jeg kan godt forstå, at folk, når de ser ordet kristen, så tænker de, det må være kristen. Ja, det tænker de da. Det er klart. Det kan jeg godt forstå. Og det er jo også meningen. Det er jo en del af signalværdien. Ellers ville de vel kalde sig noget andet. Altså, der er faktisk en grund til, at vi går rundt og kalder os selv KD hele tiden. Og det er lidt tosset. Men det er faktisk for at prøve at skabe en afstand til det kristne. Men det synes jeg jo, at det virker som om, at I så ikke, eller der nu virker det som om, der er noget tvivl, fundamentalt tvivl, som er meget, meget svært at... Jeg tror, jeg vil sige det sådan, at altså, prøver... Jeg tænker, at Veganerpartiet, for eksempel. Ja, nu må man godt være medlem, selvom man spiser kød, har jeg hørt. Ja. Nå, jeg vil sige, at i virkeligheden, så går det ud på, at dyrevelfærd skal opprioriteres, ikke? Jo. Det går ud på, det handler ikke om, at vi alle sammen, jo i den ideelle verden, skal være veganere, ja. Men det har deres formand ikke nogen tro på, at det kommer til at ske. Nej, og det er det samme, jeg mener med kristendemokraterne. Altså, det må være, ideen er, at vi skal være kristne og leve efter på en eller anden måde nogle principper. Ja, men... Beskrevet i det Nye Testamente. Vi mener ikke, at i KD mener vi ikke, at det Nye Testamente er guddommeligt. Heller ikke det gamle. Vi har sådan set ikke, vi mener faktisk, at politik og religion skal være adskilt. Mm. Altså, og det kan man jo sige, lyder underligt, men det er det, vi mener. Vi mener også, at den eksisterende abortrådgivning er god, som den er. Men vi kunne lave noget bedre støtte til dem, der står i den svære situation. Hvad med homoseksuelle? Kan de giftes i kirken? Det mener vi skal være op til den enkelte præst, jo. Okay. Altså, der er jo også, kristendom er jo mange ting. Altså, det er jo svært at sige, det er kristendom. Fordi hvis vi bare tager katolicisme kontra protestantisme, så er det jo slet ikke det samme. Og det er jo begge to kristen. Så jeg tror, det er meget, meget farligt at generalisere kristendom til én ting. Og jeg tror, det er meget, meget farligt at sige, at kristendom kun er godt eller dårligt. Jeg tror, man skal prøve at tage det bedste fra, hvor det nu er. Og at der er muslimer, der melder sig ind i kristendemokratiet, for mig, at kristendemokraterne, er jo for mig et bevis for, at det er der både plads og lyst til. Men jeg kan godt forstå, historisk set, at folk ser kristendemokraterne som nogen, der går rundt og forkynder og fortæller, hvad det rigtige er, og Moses Hansen står på talerstolen. Det har han aldrig gjort i KD. Han har aldrig været med. Og jeg har en lang afstand til fundamentalister. Og det er ligegyldigt, om de er kristne, eller muslimer, eller kapitalister, eller... Jeg er sådan set ligeglad. Fundamentalisme, det er ondt for mig. Ja. Men hvis vi skal tale om værdierne, bliver vi også nødt til at kunne tale om, hvad vi tror på. Jeg synes, vores tro mangler i politik. Det er ligesom om, det er kun at se på sig udregnet i en eller anden rapport, at det er virkelig nok til at tale om. Ja, men der vil jo sikkert være nogen, der siger, at det er fint med tro, men viden er det, der gælder. Ikke? Og CEPOS og sådan nogle, de kommer jo, det er jo statistik og nogle prøver, hvor man har taget. Og ud fra det, der prøver man at planlægge det rigtige træk. Jo, men for mig er livet bare mere end skak. For mig er livet, det indeholder en... Altså det kloge er ikke altid det rigtige. For mig. Mm. Og det tror jeg, vi glemmer, når vi ikke har de her troselementer med. Jeg mener også, at det kristne livssyn, eller de kristne værdier, dem kan du grundlæggende finde i enhver religion. Der er bare ikke noget, der hedder
hvad hedder det, liberale muslimer, så kunne jeg være med dem. Der er heller ikke noget, der hedder hinduister for fred i Folketinget. Nej, men det er jo det, altså det er jo netop det der med, at når du hedder muslim, eller hvis du påkalder dig det, så er der nogen, der mener, at det for eksempel er hævet over dit nationale tilhørsforhold. Ik? Ja. At hvis du er muslim, så er du mere muslim, end du er dansker. Ja. Ik? Og det højrefløjen vil sige. Så derfor, altså længe du bekender dig til en tro, og identificerer dig med en eller anden form for tro, så er du, hører du ikke til, altså så har du en, så tror du på noget, der er hævet over vores lov, ja, der er lavet af CEPOS, og er lavet af ting, der er blevet, som bygger på viden, ja, frem for noget, som du skal tilslutte dig. Man kan vel... For mig er det ikke underligt, at fattige mennesker stjæler for at give deres børn mad. For mig er det ikke mærkeligt, at folk bryder loven for, at deres børn har et sted at sove. Det er ikke underligt for mig. Det er et system. Vi snakker igen det her Colosseum. Det er et system, som er blevet sat op, hvor der nogle mennesker lever i armod eller lider. Og jeg kan godt forstå, at de kan have mad i munden på deres børn. Jeg kan godt forstå, at de gør det, der skal til, for at det, de holder allermest af, ikke forgår. Mm. Og jeg kan godt forstå, at de stiller det højere end staten Danmark. Det kan jeg godt sætte mig ind i. Samtidig kan jeg også godt sige, jeg synes virkelig, det er vigtigt, at vi laver et samfund, hvor der ikke er nogen, der bliver presset ud i at blive skubbet ud af samfundet, eller melder sig ud af samfundet. Og det er det, der må være opgaven, at der er plads til os alle sammen. Mm. Der er jo også indskrevet i lovgivningen, hvornår du må bryde loven. Så hele det her billede med, at så længe vi bare kører efter loven, så bliver det godt. Eller så længe, at det hele kører for viden, så bliver det godt. Den tror jeg ikke på længere. Mm. Men det betyder ikke, at vi ikke skal have nogle spilleregler. Og det betyder ikke, at vi ikke skal spille efter reglerne. Men hvis vi laver en spilleplade, som ender eller Colosseum, som jeg mener, vi har i dag, så synes jeg, det er vigtigt at kigge på, hvordan har vi lavet reglerne. Jo, men det jeg bare snakker om, det er, at hvis du har i dit navn, at du hedder noget med hindu-socialister, så vil du kigge i noget i hinduismen for at forstå, hvad det her parti det drejer sig om. Ja. Okay? Og det vil også være det, der frastøder nogen, ja, som der vil sige, men okay, de er bundet op på netop noget tro. Noget dogmatisk. Det er dogmatisk, og en højere retfærdighed, og at der er noget, vi ikke er herre over. Ja. Men hvis vi gør sådan og sådan, så kan vi påkalde os hans, eller hvad det hedder det, accept, ikke? Altså, jeg har da klart billedet af, at der er nogen, der ser kristendemokraterne som nogen, der har sådan nogle inkvisitorer, der går rundt og holder styr på os, ja, i lokalafdelingerne. Ja, sådan nogle missionærer, der går rundt. Altså, det oplever man jo meget, når man går ind, at sådan er det ikke. Mm. Jeg har det jo tit sådan, at folk dømmer os til at være dømmende. Mm. Det synes jeg er meget mystisk. Jeg siger jo ikke, at... Det er jo det, der ligger i navnet. Altså, det er jo, fordi nej, det ligger i den, der siger det. Historien. Det ligger ikke i navnet, det ligger i oplevelsen af navnet, og jeg anerkender folks oplevelse, men jeg anerkender ikke, at ord kun betyder det, som folk beslutter. Hvad så med narko? Og sønnen med at drikke sig stiv, og du ved, og ja, roer rundt, og jeg ved ikke hvad. Altså, jeg er bestemt, jeg vil sige, jeg synes selve, lad os tage de 10 bud for eksempel, det er jo ikke noget, som vi anerkender i KD som noget, man skal leve efter. Mm. Men hvis vi lige tog fat i de 10 bud, så synes jeg, der er mange, så for mig så er de 10 bud der spændende i forhold til den historiske kontekst, de er lavet i. Og måske kan det give et fingerpege om, hvordan verden var dengang. Og hvis vi ikke lærer historien, så er vi dømt til at gentage den, så måske kan vi lære noget af de 10 bud, uden at være kristne. Mm. Måske kan vi se en sammenhæng mellem de 10 bud og de, hvad hedder det? Det kan vi jo. Ja. Men det er derfor, jeg siger helt konkret, vi har Christiania lige herovre. Ja. Der er en masse folk, der ernærer sig ved at sælge has, ja, til en masse folk, der godt kan lide at ryge has, ja, og som der har gjort det
selvom at det har været ulovligt i de sidste 50 år. Altså, hvordan tænker man i kristendemokraterne? Hvor er vi henne? Må man godt det? Skal politiet lukke Christiania? Altså man siger, min allerførste mærkesag, da jeg startede i Piratpartiet, og det er stadigvæk noget, jeg tror på, det er, at alle stoffer skal afkriminaliseres. Kriminalisering af stoffer tror jeg er med til at kriminalisere borgere, og jeg tror, jeg er med til at skabe et mere kriminelt samfund. Så kan man sige, jamen det bliver vi nødt til, at vi skal slå det ned. Jeg ser jo folk, der ryger så for meget has, som stakler, der skal have hjælp. De skal ikke slage med køller. Og hvis det er ulovligt, så er det den vej, det kører. Jeg mener stadig den dag, at hvad du putter i munden, det er dit valg. Fuldstændig. Men der skal være noget hjælp, hvis du ikke kan styre, hvad du putter i munden. Eller skyder i armen. Så jeg ønsker jo en stat og et samfund, som ikke ser kriminelle som udstøtte, men som stakler, der skal hjælpes. Og starte med at kriminalisere dem, det er jo det første skridt til at sige, du er derovre, og vi er her. Mm. Så min personlige holdning er, at alle stoffer skal afkriminaliseres. Punktum. Okay. Jeg kan ikke se nogen grund til, at kriminalisering af dem er positivt for individet, for samfundet eller for staten. Jeg ser ikke nogen plusser nogen steder. Og hvad siger kristendemokraterne til den holdning? De er ikke enige med mig på den her konto. Nej, det er jeg ret sikker på. Det er de nok ikke. Det er de nok ikke. Men det kan du godt affinde dig med. Ja. Jeg har det. At de støtter nogen, der vil sætte unge folk i fængsel, fordi at de gør sådan nogle ting. Jeg har det sådan. Jeg har engang meldt mig ind i en nazistisk forening, der lå nede i Greve. Og grunden til, at jeg gjorde det, det var fordi, at hvis jeg satte mig ned og snakkede med de her nazisttyper, de her incel-typer, de her stakler, som på en eller anden måde havde det svært i livet og havde fundet en fjende derovre, de skulle slå på eller kaste ting efter og skabe afstand til. Hvis jeg satte mig ned med dem, talte rart med dem, gik nogle ture med dem, fortalte dem om et dejligt liv, så endte det faktisk med, at de holdt op med, at den forening blev lukket. Så mit mantra her i livet, det er, at man skal stille sig tættest på det, man vil forandre, og ikke skabe afstand til nogen. Så jeg er det sted, hvor jeg mener, at jeg kan lave mest mulig indflydelse af det, jeg mener, der er godt for flest, for helheden. Og lige nu er det for mig i Kristendemokraterne. Men jeg er jo en partihopper. Jeg har både været på det yderste venstrefløj i Piratpartiet. Jeg har været i Alternativet, som ikke rigtig ville fortælle, hvor de var, men endte med at være et eller andet sted omkring Enhedslisten måske, eller et eller andet sted der. Og efter at Alternativet gik ned i splid og ikke kunne finde hinanden, faldt jeg ud af politik. Nu har vi et relativt lille parti, der er Kristendemokraterne, hvor jeg oplever, at de ting, jeg kommer med, og alle de nye medlemmer, der kommer ind, er med til at lave det her rum, hvor der er plads til os alle sammen. Sidst jeg sad sammen med KD, der sad jeg sammen med en muslim, der sidder i Odense byråd. Jeg sad sammen med en ateist, og jeg sad sammen med en katolik, som var imod abort. Og vi fire sad og talte sammen og fandt frem til nogle ting, som vi var enige om. Det ser jeg ikke i vores samfund. Højlunds forsamlingshus var måske det sidste sted i TV, hvor de forsøgte det. Du fandt nogle ting, I var enige om, men det er da fint. Men I kunne sikkert, hvis I havde nu haft en samtale om, hvad I er uenige om, så ville I sikkert kunne finde på nogle ting også. Det gjorde vi også. Ja. Det gjorde vi også. Altså, du skal ikke tage fejl af, at vi kan nemlig også godt finde ud af at snakke om det, vi er uenige om. Ja. Og vi kan også godt finde ud af at sige, jeg respekterer, at du har den der holdning, men du skal vide, jeg kommer aldrig til at støtte af abort af mor. Nej. Så lad os tale om noget andet. Men det vil så sige, at I limiter jeres samtale til nogle få ord, og så kører I ellers bare med på narkotika. Det skal bare, de skal i fængsel. Altså jeg kommer jo aldrig til, hvis jeg sidder og skal trykke på en knap noget sted, som med nogen former for magt, kommer jeg jo aldrig til. En af grundene til, at jeg har været i politik i 9 år, og ikke rigtig har fået lov til at være med i magtrummet, ja, det er jo, fordi jeg aldrig nogensinde har gjort, hvad der er blevet sagt. Nej, det er jo det.
De har rigtig gerne vil høre på alle mine gode idéer om, hvordan man laver et bedre internet, og hvordan vi laver privatliv, og det er skrevet ind i Piratpartiets holdninger, det er skrevet ind i Alternativets holdninger, og det, min gamle kampagneleder er nu IT-ordfører i Alternativet. Og han kører jo den linje videre, som vi har bygget op sammen. Og nu går jeg til Kristendemokraterne og siger det samme. Så for mig at se, så kan man jo sige, jeg tror ikke, der er noget menneske, der står 100% inden for det parti, de er i. Skal der så ikke være nogen mennesker i noget parti? Jamen altså, det må du komme med en løsning på. Det mener jeg ikke. Jeg mener, at så længe man kan stå ved sig selv, så skal man gøre alt, hvad man kan for, at det bliver bedre. Ja, men det handler jo om for os vælgere, at vi nogenlunde føler, at vi kan regne med, når vi stemmer på et parti. Ja, eller en person. Ja, hvis vi stemmer på en person, så er det jo lov at høre godt efter, hvad du har siddet og sagt nu, for eksempel. Ja. Men hvis vi stemmer på et parti, så køber vi os jo ind på en helt paraply, som vi tænker, det her, det er noget kristen, du ved, der er gode kristne værdier og salmesangen i kirkerne, ikke? Altså noget af det, vi ved, det er, vi har lavet nogle få undersøgelser, og noget af det, der sprang mig lidt i øjnene, det var, at Kristendemokraterne er det parti, hvor der er flest muslimer. Altså det er det parti, hvor der er flest muslimer, der støtter op omkring. Er det godt eller dårligt, synes du? Det synes jeg er mega godt. Oh. For mig at se, er tro jo ikke en ond ting. Okay. For mig kan tro bruges ondt. Du skal gøre, fordi Gud har sagt, den dømmende. Men at jeg tror på næste kærlighed og udlever det over for min næste, det kan jeg kun se som god ting. Altså ligegyldigt, om du fortæller ham, at du ved, du kommer i behandling, fordi at vi har set dig, og du gør dit og dat. Jeg plejer... tvinger vi dig, at du skal være her i et år, og du skal bede 5 gange om dagen, og så skal du nok stoppe med at ryge has eller drikke alkohol eller noget. Jo, men det er jo dømmende, ikke? Altså... Det er for at hjælpe jo. Det er jo netop for at få dig tilbage på den snorlige linje i forhold til hvad hedder det? Hvis du bliver dømt til behandling, så er det vel stadig en dom. Det er vel, men det er en hjælp, tror jeg, at folk, der støtter den måde at gøre det på, vil sige. Altså noget, man gør for at udvise omsorg. Jeg har faktisk haft et lille ordsprog, eller det er ikke bare, der er fundet på det, men jeg har et lille ordsprog, som jeg kørte helt tilbage, også fra den gang, jeg var i Piratpartiet, og det hedder, jeg har det lidt som med tro, som jeg har det med tissemænd. Det er meget godt at have en, men det er virkelig skidt at stikke den op i hovedet på folk hele tiden. Mm. Altså forstået på den måde, jeg synes, tro er utrolig vigtig, men du skal ikke pådutte andre din tro. Du må tro, hvad du vil. Jeg må tro, hvad jeg vil. Men hvis du kommer og fortæller mig, hvad jeg skal tro, så er det ikke okay. Nej, men det er derfor, jeg tænker netop det der med, hvis man definerer sig som et eller andet, en trosretning, jamen og det... har det med at sige, at jeg er hinduist, jeg er muslim, jeg er et eller andet, så er du jo, så har du jo nogle holdninger, som vi ved, vi kender til. Ikke? Altså, vi, som, sådan har jeg det ikke. Altså, hvis der er nogen, der fortæller mig, at de er muslim, så noget af det første, jeg spørger dem om, det er, hvad for en muslim er du? Mm. Og de folk, der ikke spørger om det, har allerede besluttet, de har allerede dømt, hvad den anden er. Ja, men det er fordi, at når du definerer dig selv, eller at det er en vigtig ting at fortælle, altså hvis jeg starter med at sige, at jeg er nazist, så går du også ud fra, at jeg er en eller anden slags, altså jeg har et syn på nogle ting, som du ligesom kan tage med. Du behøver du ikke spørge mig om, hvordan jeg har det med jøder eller et eller andet. Det, når jeg har defineret mig således, ikke? Jo, altså... Og så samme socialist, altså der vil du også sige, hvad er dit syn på, eller mosk. Det vil du også ligesom regne med, at det ved du godt, hvordan jeg ser på. Jeg tror, man skal passe på med at regne det ud. Og jeg tror, man skal spørge mere. Altså, men ellers er ord jo fuldstændig nyttesløse, hvis vi ikke kan ligesom bruge dem til altså... Ord kan bruges til undersøgelse og finde ud af ting. Det er jo simpelthen svært at navngive sit barn, ikke? Du bruger jo også en masse tid på at tænke, ja. Hvad for nogle konnotationer
der ligesom... Ja, hvordan det læses. Ja. Men du har jo fuldstændig ret. Altså, det er jo en ren tilståelsessag. Det er ikke skide nemt at gå rundt og kalde sig selv kristendemokrat, nej, og så sige, vi er ikke religiøse. Jeg køber fuldstændig ind i, at det er svært. Men jeg synes faktisk, når man tænker over, at det er underligt, at det ikke er lige så svært at forstå, at venstre hedder venstre. Altså, det er lidt ligesom om, venstre lå til højre, eller venstre lå til venstre engang, nu ligger de til højre. Det har vi ikke nogen problemer med. Men vi har et problem lige så snart, man siger noget med tro. Så er der en eller anden bombe, der springer, ikke? Jo. Men i virkeligheden... Og det synes jeg egentlig også er meget godt, ikke? Fordi at det er... Altså, det der med netop, at man definerer sig ved en tro på et gammelt, en gammel bog, som der er skrevet, og som man har hævet op til at være sandhed. Ja, men for mig kan du godt være Martinus-kristen. Og Martinus-kristen... Men det er jo endnu mere vanligt. Fordi han, så vidt jeg ved, så er det skrevet i 1917, og vi har været her i 200.000 år. Ja. Så hvordan kan man tro, at altså det er det der med at tro, at det hele det foregår nu i vores tid, ja, at frelserens komme er nu? Hvorfor? Altså for mig så er de her Martinus... Og det skulle foregå i Danmark, og det skulle være, du ved, altså det er sådan, synes jeg bare, en, jeg vil ikke kalde det, det er heliocentrisk, ikke? Det er det der med, at man tror, at solen drejer sig om hvor vores lille Men altså, kristendom har udviklet sig igennem tid. Man kan jo sige, der kom protestantisme. Hvis man tager de her Martinus ting, så var han jo meget en, der prøvede at få naturvidenskaben ind i religionen. Mm. Altså, hvordan kunne de to ting spille sammen? Mm. Og det tror jeg jo, og kristendom har jo for længe siden, paven også anerkendt, at det faktisk er jord og Big Bang og ting og sager, ikke? Nu er der så faktisk nogle fysikere, der er ved at finde ud af, at Big Bang måske er løgn. Videnskaben er for mig også en tro i sidste ende. Det er lidt ekstremt at sige. Men alt videnskab bygger på nogle ting, du ikke kan bevise. Det tænker folk ikke over. Hvis du går dybt ned i videnskabens grundregler, plus minus gange dividerer, og skal forklare gyldigheden i det, så kan du det ikke rationelt eller logisk. Og videnskaben har jo også troet på noget andet. Videnskaben er jo også i udvikling, ligesom trosretninger er i udvikling. Mm. Og hvis vi slutter os for, at du er den, som det ser ud for 40 år siden, så ser man ikke det, der er i dag. Og jeg kan sagtens forstå, at der er en masse mennesker, som har et problem med kristendom. Det har jeg selv haft. Mm. Jeg har jo rendt rundt og undersøgt østlandsk tro. På et tidspunkt erkendte jeg mig som sartutist. Og det der, sartutisme er virkelig en spændende religiøs retning, synes jeg. Men jeg havde simpelthen et problem med kristendommen. Jeg havde sådan noget med, wow, det er det der onde noget, dem der styrede landet, feudalsamfundene, og, altså, og hvis du ikke troede det rigtigt, så skulle du have piskeslag, eller begynde at slå dig selv, eller, altså vi kender alle historierne. Men hvis vi beslutter, hvad andre mennesker er, ud fra et ord, så er det ikke mennesket, vi ser. Så er det vores egen angst og frygt, vi putter på dem. Det bliver jeg bare nødt til at anholde igen og igen. Og det tror jeg faktisk er en vigtig samtale. Jeg synes, det er spændende at tale med dig om, at der er rigtig mange gode ting i tro. Tro er vigtigt. Det synes jeg er spændende, jeg synes, det er vigtigt at tale om. Jeg synes, det er vigtigt, at man kunne gøre den snak større. Jeg tror, det er enormt vigtigt at sige, taler vi om, at alting er forfærdeligt, så tror jeg faktisk, vi er med til at gøre det forfærdeligt. Altså det her med, det vi taler om, bliver større. Mm. Så jeg synes, vi skal prøve at tale om det gode. Mm. Og jeg anerkender jo fuldstændig, at det er lidt svært for de fleste mennesker ikke at høre kristen først, ja, når der bliver sagt kristendemokrater. Hvis du lige havde, hvis I kaldte det muslimdemokrater. Så havde det været endnu værre, tror jeg. Ja. eller jødedemokrater. Ja. Der er en del jøder med i kristendemokraterne. Jo, men det er bare det, altså det, på den måde er det jo et stærkt ord. Ja. Og det er jo det samme, når man siger, at vi ikke er kristne. Og så hører man også altså netop det der med, at når der skal være en begravelse et eller andet sted i verden, når man møder en op med en lang sort kjortel og en hvid krave og sådan noget. Og, altså, så andre mennesker vil sige, at det der, det er et tydeligt bevis på, at vi tror på et eller andet overnaturligt, at de har taget det her tøj på, og det her ritual åbenbart er meget vigtigt for os. Ja. Jeg tror bare omvendt, at det er rigtig farligt
jeg tror, at det farligste, det er nihilister. Dem, som ikke tror på, at der er noget. Men altså, hvis du har en bevidsthed om, at der kun findes det, du kan se og måle og veje, så synes jeg, du negligerer alle følelser. Der er rigtig mange ting, som ligesom bare ikke findes i din verden. Mm. Og det er alt det, der gør os til mennesker. Men det vil jeg nemlig godt lige tale om, nemlig, hvad tror du så selv på? Tror du... Jeg tror på, at alle mennesker er den bedste udgave af sig selv. Og jeg tror på, at der er intet menneske, der er født ondt. Jeg tror på, at alle mennesker gør det bedste, de kan, ud fra de vilkår, de har. Jeg tror på mennesket, og jeg tror på mennesket i forsamlinger. Og det er den vigtigste tro for mig. Og jeg tror på, at alle, der fortæller andre, hvem de er, vil bestemme over andre, vil udbytte på andre mennesker, er skidt. Jeg ser jo den økonomi, vi har, som om vi alle sammen har blod på hænderne. De penge, du køber bananer for i Netto, de har været brugt til at købe klyngebomber for på et eller andet tidspunkt i systemet. Eller været brugt til spekulation imod fattige mennesker. Vi har et helt system, hvor vi har anerkendt udbytning. Men der er nogen tabere i det spil. Det er for mig rigtig skidt. Det du tror på. Og hvad er så med, hvad når du siger? Humanist, kunne du måske sige. Humanist. Det er lidt flat. Altså, jeg plejer at kalde dem kryptodemokraterne. Ja. Altså, jeg har faktisk, fordi jeg synes jo nok lidt, altså, det lyder som om, jeg prøver lidt også at forsvare det. Jeg vil godt lige anerkende igen. Jeg kan godt forstå, at man hører kristen først, ja, når man siger kristendemokraterne. Ja. Og at det er noget, som er en vigtig ting for os at få fortalt. Mm. Det synes jeg er ekstremt vigtigt. Men det, jeg foreslog, i stedet for at prøve at gemme det væk og kalde os KD, fordi folk er sådan lidt, okay, hvad står KD for? Når det står for kristendemokraterne, så er vi tilbage ved, at så står der kristen igen. Og så er det mere sådan, at de prøver at gemme det væk ved at kalde dem KD. Nej, okay. Jeg synes jo, i stedet for, at vi skulle gøre det, vi skulle gå ind og sætte, K'et skulle stå for mange ting. Jeg synes, at K'et kunne stå for kærlige demokrater. K'et kunne stå for kyndige demokrater. K'et kunne stå for kryptodemokrater. For mig er det demokrater i ordet, der er vigtige. Men det er vi jo ikke enige om. Eller ene og enige om. Jeg tror ikke, der er nogen partier, hvor alle er 100% enige. Så har jeg i hvert fald ikke lyst til at være med i det parti. Nej. Men Danmarks Demokraterne hedder det, ikke? Det er Støjbergs nye parti. Ikke? Jo, jo. Så det er det, jeg tænker bare, det der med demokraterne er jo... Det er jeg jo... tror, man skal passe på med ordene. Ja. Altså cafépenge. Et dårligt ord. Et dårligt ord. Det kan godt være, at mange pengene bliver brugt på caféer. Men man forstår det jo. Men det farver... Der er jo også nogen, for hvor det ikke er cafépenge. Der er jo rent faktisk nogen, som kommer til at komme nemmere igennem min uddannelse, fordi de ikke skal slide sig selv op ved siden af. Mm. Og de bliver brændemærket, du får bare cafépenge. Og de ligger nede i rendestenen, mens man siger det til dem. Generalisering, den negative generalisering, synes jeg, vi skal stoppe med. Det her med at beslutte, hvad noget betyder for andre, det er pissefarligt. Mm. Og det er den polarisering, som skabes i vores algoritmer, og det er det, der er i gang lige nu. Vi er i gang med at fortælle om, det derovre er forkert, det derovre er forkert, du er forkert, du er faktisk også grim, du er for fed, nej, jeg er for tynd. Altså, der er ikke nogen, der vender den ind af og siger, hvad kan jeg gøre? Altså, inden for østlandsk tro, der er jo nogen, det der, han siger det der med, at den der kan magte andre, er stærk. Den, der kan magte sig selv, er almindelig. Det tror jeg sindssygt meget på. Rolf, det er godt. En god slutning der på... Vi kom. Tro på. Det blev meget tro. Ja, det var meget lidt digi. Det er klart, sådan er det med kristne. Ja, det er også fair nok. Det er også fair nok. Tak for det. Og held og lykke med kristendemokraterne. Jo, tak. Og tak, fordi du ville have mig ind. Perfekt.